så er vi kommet ud til en lille ø, der hedder Mentanjón. Den ligger cirka 20 minutter sejlads fra Bali af, oppe i den nordvestlige del af øen. Og det er et af de mest berømte områder for at snorkle, også at dykke, da der er cirka 40 meter ude i korallerne. Man snorkler i et ret fladt område, hvor der kun er en 3-4 inden for 2 meter, og så kommer man ud til en klippevæg, som falder cirka 30-40 meter ned. Og selvom jeg har snorklet mange steder i verden, specielt i Thailand og de lande omkring, så må jeg nok sige, at det her er noget af det bedste, jeg har oplevet. Og udover øen her, jamen, så findes der også Dambanjan, som ligger ikke så langt fra Sanur-stranden, fra Kuta-stranden, nede i den østlige, nede i den sydlige del, hvor man også kan snorkle. Men blandt de lokale, så er området heroppe det bedste. Og Bali er jo et område, eller et ø, som har utrolig mange muligheder. Man kan, mens man er på ferie hernede, kan man komme ud og river rafte, man kan komme ud og opleve kulturen ved de mange templer og de ceremonier, man ser undervejs. Der er også mulighed for at komme ud og tracke. Der er Ubud, som er kunstnerbyen. Der er vulkaner som Badura, hvor man kan komme op og også tracke op til toppen af den. Og det samme kan man ved Agung-bjerget, vulkanen. Så der er uendelige muligheder hernede. Men en ting, som man også kan gøre, det er øhopping. Og der har vi jo, ud over det område her, som er til dagsture, så ligger der et nyt område, som kun er 3-4 år gammelt, kan man sige, som lige pt. er tidens trend, og det er Giliøerne. Og Giliøerne, de ligger cirka 2 timer sejlads fra Bali af over mod Lombok. Og det man gør, det er simpelthen, at man bliver hentet på hotellet om morgenen, cirka en halv time til 45 minutter har man ned til havnen, og så sejler man 2 timer med hurtigbåd med speedbåd over til Giliøerne. Og Giliøerne, det består af 3 øer. Travangan, det er den største af dem, og så har man Gili Air og Gili Mono. Og det er 3 fantastiske øer, som lidt, hvis man kender de thailandske små øer, minder om dem. Fantastisk hvidt sand og små bungalows, som ligger hen langs stranden, hvor man kan snorkle ud foran. Og øerne er bilfri, så der er ingen biler, der er ingen motorcykler ude på Giliøerne, som man ellers oplever hver dag, mens man er på Bali. Så Giliøerne er noget, som vi synes, at I skal opleve. Det kan man gøre i en kombination af Bali og Giliøerne, hvor man har en 4 nætter på Bali. Det kan være Sanur, eller skal det være mere lind, så kan det være det på Kuta. Og så sejler man så ud til Gili Travangan, den største af Giliøerne, hvor man her altså kan slappe af, man kan tage på snorkle, på dykkerture. Den eneste måde, man kommer rundt ud på Giliøerne, det er altså med cykel, man kan gå, og så findes der hestevogne derude. Og så efter en 3 nætter på den store Giliø, Travangan, så sejler man så over til f.eks. Gili Air eller Mano, og så har man så 3 nætter herude også, som så er endnu mere afslappende. Og det er simpelthen blot afslappning på stranden, lidt god musik om aftenen, når solen går ned, og kølige drinks og så videre. Og så slutter man så ferien af på Bali igen, hvor man har mulighed for at shoppe lidt inde i Kuta eller et af de andre steder, og hvor man også kan tage på udflugter, hvis man gerne vil ud og opleve nogle af de berømte templer, eller hvis man gerne vil gå en river rafting eller noget lignende. Så øhopping, det er helt sikkert også en mulighed, når man kommer til Bali, og snorkle og dykning, som sagt, det er helt fantastisk.